Vi mennesker har altid været fascineret af havet. Havet rummer store udfordringer og store muligheder, og havet giver plads til drømme og oplevelser. I Danmark har mange dygtige mennesker et arbejde med tilknytning til havet. De arbejder inden for det, der kaldes det blå Danmark. Det blå Danmark er betegnelsen for hele det maritime erhverv i Danmark, som transporterer ca. 10% af verdenshandlen. Fra rederier og skibsværfter, over udstyrsleverandører, offshore- og servicevirksomheder, til myndigheder og uddannelsesinstitutioner. Med en uddannelse inden for det blå Danmark får du lov til at udleve dine drømme. Vælger du en skibsuddannelse, kommer du til at sejle på verdenshavene med nogle af de mest avancerede skibe, og jobmulighederne er mange. Med en uddannelse inden for maritim teknologi bygger og udvikler du skibe og borerigge, samt forsker i miljørigtig teknik. Vælger du vores shippinguddannelser, gør du hele verden til din arbejdsplads. Og du får mulighed for at blive udstationeret i for eksempel USA, Kina eller Singapore. Og med en uddannelse inden for offshore, kan du være med til at efterforske og udvinde olie over hele verden. Og så kommer du til at arbejde med den nyeste teknologi. I det blå Danmark står vi for nogle af verdens bedste uddannelser. Det kan du også blive en del af. Gå ind på worldcareers.dk og find den uddannelse, der vækker dine drømme.